Man ville kunne hindre en masse lidelse ved at have aktiv dødshjælp lovliggjort. Her er TV-avisen. Flere og flere danske borgere klager over, at aktiv dødshjælp ikke er lovligt i Danmark. Men politikerne har dog en anden holdning til emnet. God aften. Det er tilladt i Holland, Belgien, Luxembourg. Men bør aktiv dødshjælp også legaliseres i Danmark? Hvad siger politikerne, præsterne og de danske borgere egentlig om aktiv dødshjælp? Synes du, at aktiv dødshjælp skal blive legaliseret i Danmark? Ja, det synes jeg, hvis det vel og mærket sker under rigtige forhold. Ja, jeg er sygeplejerske, og jeg synes, at der er mange patienter, der lider unødigt lang tid. For eksempel kræftpatienter. Ja, jeg har selv haft en mor med kræft, som døde i familien, og det var ikke sjovt at se hende det der blive grøntsag. Så nej. Altså det er, hvis de pårørende går ind og mener, at personen skal have, altså det går ind for aktiv dødshjælp, er det dem, der bestemmer det. Det synes jeg, det er forkert. Ja, fordi dem, som har behov for det, som føler, at nu kan det være nok, de skal have mulighed for at sige fra. Der er knap 3 ud af 4 af danskerne, der går ind for aktiv dødshjælp. Det viser en undersøgelse udgivet af Palliativt Videnscenter. Politikerne har en stærk holdning imod, at aktiv dødshjælp skal legaliseres. Alle partierne er imod aktiv dødshjælp, undtagen det konservative Folkeparti. Dog har Liberal Alliance ikke taget nogen stilling til emnet. At der er sådan et stort flertal imod at legalisere aktiv dødshjælp er stik modsat af danskernes mening. Vi har vores live-reporter ude ved Christiansborg, hvor hun skal interviewe Tom Behnke fra det konservative Folkeparti. Yes. Synes du, at aktiv dødshjælp skal blive legaliseret i Danmark? Ja, det synes jeg faktisk. I nogle helt bestemte situationer. Det skal ikke være sådan, at man bare kan sige, nu synes jeg ikke, at jeg gider at leve længere. Men hvis man lider af en meget alvorlig sygdom, man er døende, man har måske ovenkøbet stærke smerter, og det er kun et spørgsmål om tid, hvornår man alligevel skal dø, så synes jeg, at det skal være muligt, at man selv bestemmer og siger, nu vil jeg ikke mere. Og hvordan kan det så være, at alle partierne er imod aktiv dødshjælp, når det konservative parti er for, og befolkningen vi også er for? At der er måske nogen, der synes, det er en god idé, men generelt så er man tilbageholden med at skal lave sådan noget, et nyt tiltag i Danmark. Men vi kender det fra Holland for eksempel, der er det tilladt, Schweiz er det tilladt, og det fungerer faktisk fornuftigt. Jeg synes, man skulle gøre det. Men dem, der synes det, vi er i mindretal. Hvilke ulemper kunne der så være, hvis aktiv dødshjælp blev legaliseret? At man kunne godt, som den, der er den syge, den døende, synes måske, at man er en belastning for sin familie. Og nu vil man gerne skåne familien, så derfor så træffer man beslutning om, at så får man aktiv dødshjælp, så kan man få det hurtigere overstået. Og det kan måske presse nogen til at træffe den her beslutning, selvom de ikke selv vil det. Men af hensyn til de pårørende og senere de efterladte, så træffer de den her beslutning. Det er dog ikke kun politikerne, der er imod at legalisere aktiv dødshjælp. Hele 3 ud af 4 præster er uenige i, at aktiv dødshjælp skal være en mulighed. Det viser en undersøgelse, som Kristeligt Dagblad har foretaget blandt præsterne. Ja. Synes du, at aktiv dødshjælp skal blive lovligt i Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Som præst mener jeg, at livet er en gave, vi har fået af Gud. Og livet er på en eller anden måde noget stort, noget helligt. Der kan være situationer, hvor mennesker ønsker en hurtigere død, men ligefrem at indføre aktiv dødshjælp, det synes jeg ikke. I Bibelen står der, at du ikke må slå ihjel. Et af de 10 bud. Så du må ikke tage et andet menneskes liv. Så det er den regel er meget tydelig, at du må ikke slå ihjel. Når mange præster er imod aktiv dødshjælp, så er det fordi, at jeg tror, at vi oplever situationer, hvor mennesker har gjort noget aktivt for at tage deres eget liv, for eksempel begået selvmord. Og der møder vi ofte de efterladte efter et selvmord. Og de kan ikke forstå, hvad der er sket. Og mange efterladte spørger sig selv, hvad kunne vi have gjort? Hvorfor valgte vores far eller vores mor at tage sit liv? Jeg tænker egentlig, at det øjeblik, man er pårørende til en, som siger, jeg vil gerne have aktiv dødshjælp, så står man jo også som pårørende tilbage og siger, men så er jeg valgt fra. Måske er det derfor, at nogle præster er imod, eller mange præster er imod, fordi vi står ofte med de efterladte og ved, hvor
hvor svært det kan være. Aktiv dødshjælp vil ikke blive legaliseret, før partierne skifter mening. For selvom danskerne har et klart flertal om, at aktiv dødshjælp skal legaliseres, er det stadig ulovligt.